var rigtig, rigtig, rigtig sindssygt. Altså, jeg tror ikke helt, jeg forstår det endnu. Altså, jeg tror faktisk ikke, jeg forstår det lige nu. Der var rigtig mange mennesker. Der var også flere, end vi havde regnet med, der ville komme. Det var helt fantastisk. For fjerde år i træk var luksus på Smukfest-programmet. I år havde radioværterne Nicolas Kawamura og Pelle Peter Jensen taget et skridt op på en større scene, nemlig stjernescenen. Ja, de sidste to år har vi tænkt, at vi godt kan tage den op på en større scene. Fordi, ikke så meget, fordi vi tænker, at kæft, hvor er vi fede, men mere fordi, at vi har været ked af, at vi har hørt hvert år, hvor mange mennesker, der er gået glip af det, fordi der ikke er plads i teltet. Så vi var også glade for at få lov at spille på en større scene, så vi kunne feste sammen med flere mennesker. Vanen tro havde holdet bag Danmarks festligste radioprogram gæstekunstnere med i deres show. Vi så Kid for lidt over en måned siden live til et privat arrangement, og det slog os bare, at han er stadigvæk så unik. Så ham ville vi gerne have anspillet. Det er så svært at være så god for første gang i 4 år live. Folk har bare lige brug for at have det luksus, at bare stå og råbe og lololol. Og sådan, ja, jeg tænker bøgescenen snart. Næste år bøgescenen. Og så havde vi Little Kleine med, fordi vi har spillet Drink and Drugs rigtig meget i radioen og ligesom prøvet at gøre den til et hit i Danmark. Og jeg synes, han leverede hele vejen. Fucking sick, man. It's a fucking nice vibe here. It's positive vibes, nice people. I love Denmark. I think I love Denmark more than my own country. Jeg synes, at alle gæsterne beviste, hvorfor at de skulle stå på så stor en scene på den her festival. Som altid var der en overraskelse til de mange fremmødte fans, nemlig Wes fra Cameroon. Ja, altså oplevelsen med Wes har været virkelig, virkelig, altså den har været skøn, fordi han er et menneske med utrolig meget kærlighed. Men ham har vi altså fløjet ind igennem flere forskellige lufthavne for at spille et nummer, og det lykkedes. At han er en mand, der har et budskab, og det er simpelthen bare fred og kærlighed i høj, høj grad. Og han har ikke givet os andet, siden han kom tidligere i dag. Altså, det har været, jeg tror også, det har været en stor oplevelse for ham. Yeah, you know, all of them, they are, you know, they feel so lovely when they have a surprise when they see me, because nobody didn't know that I'm going to come, you know. It was like a wow. And myself, I'm so, so very excited. Vi tænkte, hvis nu vi slutter af med det nummer, så er der jo ingen, så kan du ikke gå ked af det for den her koncert. Du kan kun være glad, når du går for den her koncert, hvis vi slutter af med Wes.